Hej, nu vil jeg lave den der Ask Tanja video, og jeg har et spørgsmål på det her papir. Jeg selv lige skrevet det over med alle de spørgsmål. Det første spørgsmål er, hvad spiste du sidst? Jeg fik flødekartofler og hamburg. Hvad tror du er om 10-20 år? Frisør. Og så vil jeg rigtig gerne være model. Men jeg ved det ikke. Jeg tror bare, jeg tager frisør som det vigtigste. Mit bedste minde, det er nok med kæresten i København. Kan du lide nogen? Ja, kæresten. Så ja, jeg er forelsket. Hvornår fik du dit første kys? Det kan jeg ikke huske. Hjemme med mig. Ikke her. I Kausen. Eller hvor jeg boede sidst i hvert fald. Hvor gammel er du? Jeg er 18. Jeg er lige blevet. Har du nogensinde farvet dit hår? Ja. Det er ikke min naturlige farve. Så jeg har haft sort og blond. Så ja, det har jeg. Hvornår jeg har fødselsdag? Eller hvornår har du fødselsdag? Det er den 26. juli. Din ærlige mening om en person, der er tættest på dig. Han er dejlig. Og det er kæresten, jeg snakker om. Det er den eneste tætteste person, jeg har. Vil du... Og det der med tættest person, det er ikke noget med min familie, ikke er tæt på mig, men det er sådan en... Altså, det er ikke nogen diss til nogen overhovedet. Og heller ikke nogen fornærmelser. Men, hvad vil du være, når du bliver ældre? Frisør. Hvis du vandt i lotto, hvad vil du så bruge pengene på? En lejlighed. Og en bil. Og tøj. Min yndlingsfarve, det er lilla. Eller babyblå. Er det babyblå? Hvad for en mobil har du? Sony Ericsson. Rent dårligt. Men det er kun fordi, at min telefon er blevet sendt til en forkert adresse. Og det er så til København, og den skal være sendt til Esbjerg. Men ja, I må i hvert fald gerne like og kommentere. Ha' en god dag, aften, hvornår I nu skal. Hej.